Hej, mit navn er Peter. Jeg arbejder her som teknisk værkfører ved ProTruck i Odder. Og i dag skal vi gennemgå daglig vedligehold af vaskemaskiner. Vandpåfyldning af maskinen. Der kontrolleres selvfølgelig, at der er vand på maskinen, inden gulvvask påbegyndes. Niveauet i renvandstanken kontrolleres via denne slange her. Påfyldning af vand i renvandstanken foregår gennem en låge, og med vandslange fyldes op. Eller via vandhanen over en håndvask eller lignende, hvor denne slange trækkes ud og sættes til. Sæben påfyldes via renvandstanken, og der doseres efter fabrikantens forskrifter. Efter endt gulvvask tømmes spildevandstanken samt sugeslangen rengøres. Sugeslangen rengøres ved, at man trækker slangen ud og spuler med en vandslange, til der kommer rent vand ud ned ved skrabegummiet. Herefter monteres slangen igen. Sammen med vores sugeslange rengøres vores sugesi også. Denne tømmes for skidt og snavs, der skulle komme med op. Skrabegummet kontrolleres, at det er intakt, samt at der ikke hænger plastik og snore under neden. Luftfilteret rengøres dagligt. Sugefilteret det rengøres dagligt. Åbner lågen og skruer filteret af. Filteret rengøres under vandhanen. Batteriet holdes rent og pænt og holdes fri fra snavs og skidt, så der ikke kommer krybestorm og unødig afladning på batteriet. Så ladningen af vores batterier foretages her under sædet. På visse maskiner kan der være indbygget lader, men på denne skal man lade med ekstern lader. Dette gøres ved at afmontere ladestikket og montere laderen på dette stik. Her kan vi rengøre vores batterier og kontrollere vores væskestand samt påfylde vand i batterierne. Derudover lades batteriet efter behov. Under den daglige vedligehold kontrolleres børster, gummiskraber og slanger for slitage og skader for at undgå maskinstop. Håber I kunne lide vores lille video, og har I yderligere spørgsmål, er I velkommen til at kontakte vores serviceafdeling. Tak den her gang.